Velkommen til mattip.dk om division. Der findes mange forskellige måder at dividere på. Det har du måske allerede oplevet. Men den vi skal se på her, den kaldes for divisionsmanden. Divisionsmanden, det er en let måde at forstå at dividere på. Det er klart, at det er lettere det, om du kan dine tabeller, men kan du ikke dem, ja, så kan det være en god idé at printe en tabelliste ud og have placeret ved siden af dig, når du dividerer, indtil du får dem lært. Lad os prøve at tage udgangspunkt i divisionsmanden og et forholdsvis simpelt stykke, der hedder 936 divideret med 4. Vi kunne forestille os, at man havde 936 slikkepinde, og man så havde 4 skoler, der skulle dele disse. Med divisionsmanden, der opstiller vi, eller tegner vi, en mand med et hoved. Han har en krop, og vi har ligesom en afslutning her i bunden af kroppen. Det tal her, 4, det kalder vi for nævneren eller divisoren, og det placeres i hovedet. Det er altså dem, der skal dele det, der står her i tælleren eller i dividenden, nemlig de 936. De 936 skrives ned langs med kroppen her, så jeg skriver 9, 3, 6. Nu kan jeg så begynde på min division. Jeg spørger først mig selv, hvor mange gange kan 4 gå op i 9? Ja, det kan det 2 gange. Er der noget tilbage? Ja, der er en enkelt tilbage. Den placerer jeg ud fra tretallet. Så står der 13. Så spørger jeg igen, hvor mange gange kan 4 gå op i 13? Det kan det en 3 gange. Er der noget tilbage? Ja, der er en enkelt. Den føres ned til 6-tallet. Nu står der 16. Så spørger jeg igen mig selv, hvor mange gange kan 4 gå op i 16? Ja, det kan det en 4 gange. Er der noget tilbage? Nej. Så er stykket løst, og jeg kan nu konkludere, at 936 divideret med 4 giver 234. Det kan jeg altså læse ned langs med her. Nå, det var da lidt let, tænker du måske. Men hvad så, hvis stykket nu ikke var gået op her til sidst? Hvad så? Ja, lad os prøve at stille et sådan stykke op. Lad os bare prøve at tage det samme. Og så i stedet for 36, så skriver vi 37 delt med 4. Igen tegner vi vores divisionsmand med hovedet. Vi tegner vores krop. Og vi tegner en afslutning her. Vi skriver de 937 ned langs på kroppen. Og de 4 i hovedet. Og så er vi klar til at dividere. Men nu her skal vi lige være opmærksom på en ting. Stregen her symboliserer egentlig et komma. Og efter et komma kan man placere lige så mange nuller, som man har lyst til. Det har jeg gjort her. Nu spørger jeg så igen. 4, hvor mange gange kan det gå op i 9? Ja, 4 kan gå op i 9 2 gange. Hvad er der tilbage? Der er 1 tilbage. Den placerer jeg ud fra tretallet. Jeg spørger igen, hvor mange gange kan 4 gå op i 13? Det kan den 3 gange. Hvad er der tilbage? Der er en enkelt tilbage. Jeg skriver den her. 4 op i 17, ja, 4, 8, 12, 16, det kan den 4 gange, og der er 1 tilbage. Og nu kan jeg så placere den enkelte, der er tilbage, ned her under kommaet. Nu står der 10. Jeg spørger så, hvor mange gange kan 4 gå op i 10? Det kan den 2 gange. Hvad er der tilbage? Ja, der er 2. Så står der 20. Jeg spørger, hvor mange gange kan 4 gå op i 20? Det kan den 5 gange. Er der noget tilbage? Nej, så er stykket løst. 234,25 bliver resultatet af divisionen 937 divideret med 4.